med derfra af min kollega Winnie Laursen. Og Winnie Laursen, fortæl os, hvad der skete i morges. Jamen det, der skete, det var, at varmemesteren ude i Vollsmose, han anmeldte til politiet her 10 minutter i 9, at der var nogle mistænkelige kasser. Og det var sådan set nogle kasser, hvor der var sprængstof i, 3,4 kilo sprængstof med detonatorer. Det er blevet ryddet, og det er sådan, at politiets teknikere har været herude. Der er ikke mere sprængstof i bygningen. Det blev fundet i et kælderrum i den bygning. Det skal jeg nok fortælle dig, hvis du lytter godt efter. Det blev fundet i et kælderrum i den bygning, som man kalder 13. etage. Og det er måske også den, I kan se på nogle billeder. Det er simpelthen den højeste her i området. Der er også blevet anholdt en 51-årig mand fra Kolding, men politiet vil ikke fortælle, hvorfor at man fattede mistanke til lige netop den mand. Jeg forstår så på det, at den hurtige anholdelse, så må der trods alt have været et eller andet element ved fundet, eller et eller andet signal, eller en eller anden kobling, der gjorde, at politiet ret hurtigt kommer på sporet, hvis det er ham, der har noget med det her at gøre i hvert fald. Det har været andet end selve sprængstoffet. Det er lige netop de spørgsmål, vi også har viderestillet til Fyns politi, fordi det forekommer jo, at der er et missing link i forklaringen her. Hvorfor finder man klokken cirka 9 det her sprængstof, og direkte kobler det til en 51-årig mand? Det ved vi ikke, og det vil politiet heller ikke svare på. Det er en af de slags informationer, de vil holde for sig selv foreløbig af hensyn til det efterfølgende efterforskningsarbejde. Har du et indtryk af, om beboerne lokalt har været, skal vi sige, opmærksom på det her? Har det været et samtaleemne? Altså mange af de børn, som er her rundt omkring mig, aner jo ikke, hvad det er, der har foregået, fordi de har været i skole. Men jeg har også talt med nogen, som har set, at der har været meget politi herude. Men som en sagde, jeg stiller ikke så mange spørgsmål. Jeg har lært mig selv ikke at være så nysgerrig. Andre, som jeg har talt med, har fået det at vide af os spurgt, fordi de spørger os, hvad laver I herude? Og synes selvfølgelig, at det er fuldstændig uacceptabelt, at man finder så meget sprængstof. Tak skal du have, Winnie Laursen. Jamen, det jeg kan fortælle, det er, at lige nu herude er der meget stille og roligt. Folk spørger faktisk også fra pressen om, hvad der er sket, hvorfor er I her? Og det handler jo selvfølgelig om, at det her det er noget, der er foregået i morges, faktisk fra klokken 8.50. Der fik Fyns politi nemlig en anmeldelse fra varmemesteren her i Birkeparken. Han var blevet opmærksom på nogle mistænkelige kasser i et kælderrum til en beboelsesejendom, og det viste sig faktisk, at de indeholdt 3,4 kilo sprængstof. Siden der har man så tilintetgjort det her hunde, som er gennemgået bygningen, og man ved nu, at der er ikke mere sprængstof. Klokken 13.12, der var der en 51-årig mand fra Kolding, som blev anholdt, så man kan sige, det her det er noget, politiet ligesom har fejet rent, inden man har inviteret pressen indenfor på scenen. Der har været bombehunde, der har været politifolk herude, og lige nu er der sådan set forholdsvis fredeligt og roligt. Nu kommer der lige en larmende bil kørende forbi, men ellers fredeligt og roligt. Men når man så hurtigt, Winnie Laursen, kan anholde denne mand fra Kolding, du snakker om, så må der have været en eller anden klar forbindelse til en anden sag eller et eller andet fund på stedet. Lige nu der er der sådan set temmelig meget alarm her omkring nogle unge mennesker, der kører omkring med knallerter. Så jeg skal lige bede dig om at stille spørgsmålet en gang til. Når man så hurtigt kunne anholde en mand, så må det enten... Jeg kan se, at du har ikke ro derude. Vi er i Vollsmose. Jeg forlader dig lige nu, Winnie Laursen. Kan jeg få spørgsmålet igen?